I dag var jeg i Bistrupskovene, en gang kendt som Magisterskovene, da de var ejet af Københavns Kommune, men det er en anden historie. Jeg var derude for at løbe mit maraton nummer 300, og det lykkedes. Så når det bliver nytår igen, og listen bliver opdateret på et tidspunkt derefter, så kommer jeg på verdensranglisten. Det er der lidt tid til. Det var en rigtig skøn tur i skoven. Det var ligesom det skulle være. Morten, der er en af de lokale for Vanesø Løbeklub, han havde lavet en fantastisk rute og et fantastisk depot, så der var alt det, vi kunne bruge og skulle bruge. Og jeg løb i et rigtig godt selskab, og sammen med rigtig mange løbevenner, der var mødt op. Der var noget af familien, der var der, børnene og nogle bonusbørn og hvad der nu ellers er. Der var en gammel god kollega, og der var simpelthen en fra de gode gamle dage på Brøndby Stadion, der har fundet derud. Det var rigtig dejligt. Tak til Morten for at lave et fint arrangement. Tak til Henrik fra Klub 100 for en fin officiel tale. Tak til alle, der mødte op. Tak for den fine gave, og tak for de andre gaver, der også var fine. Tak for de mange filsner på diverse sociale medier. Tak til Mette for at være der og for kærligheden. Tak til jer alle sammen. For en gang til skyld, så havde jeg ikke selv taget kameraer med. Det var næsten et slags nøgenløb for mig. Men nu får vi så nogle af Mettes videoer.